inden jeg kom herop, så boede jeg i København. Og så rygtede jeg med Thylejren i sin tid. Og så blev det meget trendy at tage i Thylejren. Og jeg havde også en kammerat, så tog vi på vej. Og så var der en hel folkevandring op til Thylejren, ikke? Fra København også meget. Og så hele vejen op gennem Jylland der. Og så mødtes vi i Thylejren der. Og så var der, som du siger, og Rosendal, og så Preben, og Preben han valgte jo den praktiske, nu skal de have rent vand deroppe, han gik og lagde rør ind til køkkenet deroppe, og de andre fyrede noget fede og musik. Og i sin tid, så boede jeg på en ødegård lidt længere hen ad vejen, og den hed Kammersgård. Og så var jeg nabo til Preben, som boede her. Og så snakkede jeg jo lidt med folk og sagde, jamen ham skal du ikke gå ind til, fordi han er for mærkelig. Og så sagde jeg, jamen det finder jeg ud af. Og så gik jeg hen og, til Preben, han havde lejerskole på det tidspunkt. Og så var han venlig og sagde, jamen vil du ikke spise med? Og så var vi naboer, og så vi været sammen, eller kendte hinanden hele livet i alle sammenhænge. Han var ikke mærkelig for mig. Altså det, han passede jo sin lejerskole og lavede mad til alle de der børn, og der var fart på, og det skulle, jamen vil du ikke spise med? Og så kan man sige, at jeg spiste med lige siden. Preben havde købt den her ejendom, hvor, fordi han kørte noget, som du ved, feriekoloni, altså dengang der skulle københavnerne til Jylland, og jyderne skulle til København, fordi vi skulle lære det danske samfund at kende. Og der er der jo samtidig en debat kørende i vores land, også i mange andre lande, men nu er vi jo så i Danmark, hvor man taler om, skal vi gå atomkraftvejen, eller skal vi gå den vedvarende energivej? Og der er det jo de små virksomheder, altså smedene, der siger, vi skal gå den vedvarende energivej. Og det hører Lone Dybkjær, som er radikal folketingsmedlem. Hun hører, at der er en tilbagemelding fra nogle af virksomhederne, at det kan de godt gå ind i. Så hun tager kontakt til Smedmesterforeningen, som ligger i Odense. Og de siger, at vi skal op i Thy. Der er der en mand, Preben Magaard, som arbejder med de der tanker, at vi kan konstruere vindmøller, sådan at vi kan producere dem ud i vores virksomheder. Det var jo heldigvis, og det er også sådan, Folkecenters, de folk, der er Preben især, at der hele tiden var snak om alternativen. Det er ikke kun et nej, det er jo også et ja til noget andet. Og det var det jo meget tydeligt. Der var ikke noget med, at enten er det atomkraft, eller også er det kul. Det var enten er det atomkraft, eller også er det vedvarende energi af en eller anden slags. Sådan var det lige fra starten. Der er nogen, der siger, at han må gøre noget i praksis. I København sagde de på universiteterne og på læreranstalterne og lave teoretiske rapporter om, hvordan man kunne stille om, at der faktisk var ressourcer nok, der var sol nok, der var vind nok osv. Men vi er jo nogen, der tog det fra den vinkel, der siger, at hvor er teknologien? Den findes jo ikke. Så kan man sidde og lave nok så mange planer, man vil, hvis teknologien ikke findes. Han havde jo et dejligt engagement, og han havde mange idéer også. Og han var ikke bange for at sige sin mening, og han var ikke bange for at sige den over for dem, der bagefter skulle give ham bevillinger. Og det var ikke altid lige populært. Men det kunne han ikke lade være med. Så ville han hellere leve en sæson uden bevillinger, end han ville lade være med at sige sin mening. Prebens udgangspunkt var jo højskolebevægelsen, ikke? Og det var, at det skulle ind som et folkeligt element, og dermed være bredere funderet end det at drive virksomhed. Og det mener jeg, at har været en meget vigtig ting. Den store fortjeneste ligger i ikke at se så snævert på det, som man gør som virksomhed. Altså at se det bredere og trække det ind som uddannelse og folkeoplysning. Det er for mig at se et meget vigtigt element, og det er der Preben har været fantastisk dygtig til at få det frem. Vedvarende energi betyder meget i udkantsområderne, der er skabt nye industrier.
Men det er også en udkantsområdeskrise i Danmark. Faldende indkomster, fraflytning og så videre. Og der kan altså vedvarende energi med nye organisationsformer, ved at så definere det som forsyning, også være med til at rette op på nogle skævheder, sådan så at det fører til nye indkomster, specielt i udkantsområderne, ikke bare i Danmark, men generelt i Europa. Og så går vi ned i den her hal hernede, og så tager vi historien fra en anden vinkel. En dag så var jeg over at besøge min søster på katedralskolen i Viborg, og så ringede Troels og sagde, at han tænkte, at jeg ville synes, det var spændende, det hans far havde gang i op på Nordisk Folkecenter for Vedvarende Energi i Thy. Så tog jeg op til Thy for at besøge Preben og Jane, og det var påsken 97, tror jeg. Og så blæste jeg, eller så sned jeg inden, så lukkede Thy ned i en snestorm. Og så kunne jeg ikke komme derfra igen. Og så inden jeg skulle derfra, så havde jeg spist aftensmad en dag med Jane og Preben, og så sagde Preben, at han ville høre, om jeg ikke kunne tænke mig at komme tilbage og flytte op. Og så ville de tilbyde mig at være en ordning, hvor jeg ligesom kunne være deroppe og arbejde med lidt ting, og så have ellers frie tøjler til at lære stedet at kende og grave mig ned i de ting, jeg synes, der var spændende. Preben, han var jo et visionært menneske. Et meget unikt menneske. Som var utrolig vidende om alt inden for vedvarende energi. Altså det var helt, det var meget fascinerende. Jeg kom jo derop som lige starten af 20'erne, midten af 20'erne, og mødte jo den her institution, som var totalt præget af Prebens måde at være på. Prebens force var ikke de menneskelige, sociale ting. Han havde sådan stor tillid til det enkelte menneske og satte nogle rammer, og så blev folk frisat inden for de rammer, og så kunne de egentlig gøre, hvad de ville. Og for nogen var det en rigtig god ting, og for nogen var det ikke en god ting. Men han, Preben, han gik målrettet efter sit projekt om at være med til at skabe de her løsninger til den her mere bæredygtige, robuste verden. Preben og Janne er rigtig gode, og de andre på Folketinget er gode til også og være inspirere politikskabelse, og det er enormt vigtigt, fordi uden politik, så sker ting ikke. Altså, det kommer ikke af sig selv. Der skal laves en, som det hedder på uforståeligt sprog, institutionel grobund for de nye veje, og lovgivningen skal laves om, sådan at det er nemt at lave folkeejede systemer. Og den lydhørighed opstår kun, hvis den bliver støttet, for eksempel af Folkecenter, og hvis der er nogle græsrodsbevægelser, der organiserer den. Men den er der ikke hos politikerne af sig selv, og det har den aldrig været. Politikerne har altid, og det gælder også de store energiselskaber, de har altid været nogle skridt bagefter de folkelige bevægelser. Sådan er nogen, der tror, det ikke er længere. Sådan tror jeg, det er stadigvæk. Folkecenter is for me a life transforming place. I'm so grateful. So grateful and so grateful to this place, to Preben Maigard, that he's in peace, and to Jane, who really received me as a young and gave me inspiration to start believe. Because when you see the history of these places, that there were these talented and engaged people who have been really making renewable energy in Denmark what it is today, and also, as I say, in the world what it is today, just by really the strong belief and the commitment. Det er jo den organisation, efter min mening, der er mest kendt i verden, langt mere end det danske energiministerium, eller for så vidt også Risø. Det er dem, der har forbindelserne, og har haft forbindelsen, på trods af, at de har haft et stort netværk, men de har haft et lille budget. Det har når han truffet ham, han synes, han var en meget nødvendig energi i hele den bevægelse. Ja, tak. Godt.